nytårsaftes fik en 80-årig dame fra Aarhus stjålet sin hund Gunnar. Jeg skulle bare ind og hente min sviskejuice, men der hvor jeg kom ud, var lille Gunnar væk. Jeg havde ikke været væk i mere end 5 minutter, fordi jeg var nummer 2 i køen, og jeg vidste præcis, hvor det var min sviskejuice, den var. Jeg satte Gunnar lige her, og der hvor jeg kom ud, der var jeg bare væk. En forbipasserende så personen forlade stedet med Gunnar. Ud fra disse informationer har vi valgt at lave en rekonstruktion af hændelsen. Omkring kl. 20.32 sætter Åse sin hund fast ude foran Rema. 20.35 har den forbipasserende set hundetyven smide Gunnar op i en indkøbsvogn. Han tænker dog ikke videre over hændelsen og fortsætter ufortrødent sin aftentur. Kl. 20.57 kommer jeg ud af Rema, og på mystisk vis er lille Gunnar bare væk. Men for Åse er Gunnar ikke bare en hund, og derfor har hun valgt at udlåne en dusør til den person, der kan få en styrbar Gunnar tilbage. Jeg håber bare sådan, at der er en, der finder min kære Gunnar. Han er opkaldt efter min gamle mand. Gunnar, han døde for lang tid siden. Og derfor har jeg lovet at udlåne en dusør på 50.000 til den, der finder ham.